Velkommen tilbage til værkstedet her ved Smidh med Odense. Vi har fået en gammel E39 ind, rigtig fin bil med en M52 motor. Bilen har en defekt toppakning, så den sprøjter ud med vand fra toppakningen. M52 motoren her, har et kendt problem med vandpumperne. At skovlhjulet det er lavet af plastik på en metalaksel. Skovlhjulet det fejler, det kan give slip. Så i tomgang, der bliver det trukket med rundt og pumpet vand rundt, men så når du accelererer eller kører i bilen, så står det faktisk stille. Og så vil bilen overophede, hvilket giver rigtig mange problemer med fejlfinding, fordi bilen kun overopheder, når man kører i den. Der har vi ved Smidh fået lavet en opgraderet version. Den kommer med et aluminium skovlhjul, som ikke fejler ligesom det originale. Vi kan se motoren her, vi har trukket ud. Det har jo den gamle type i plastik. Den nye motor får selvfølgelig den opgraderede version.